skal vi jo springe med Red. Eller ikke med Red, men hun skal træne os i dag. Så sidder jeg der lige op, ikke? Så Flame, så skal vi bare ud og læse dig i traileren. Vi ses om lidt, Flame. Så Flame, så skal vi ud til Red. Og så skal vi træne og springe lidt. Men vi skal lige opvarme først jo, fordi ellers er du ikke varm og god nok til, når vi skal ud og ride. Eller når vi skal ud og springe. Kom, trav. Dygtig dreng. Kom, og så kan du. Dygtig dreng. Efter. Gå lidt højere. God dreng. Så går vi ind og springer. Lidt højere. Hej Red. Hej Josefine. Er du klar til at træne? Ja, så klar. Okay, du kommer bare over det doble spring. Okay. Kom. Så. Spring. Dygtig. Spring. Dygtig. Rigtig flot. Kom lige hen til mig.